viking. Så ryst din trætte krop. Kald på dine venner og sig at de skal komme op. Kom nu drenge og piger, festen den er lige begyndt. Taget det skulle gerne lette. Jeg går til styr, kom nu syng. Synger G-U-F, gå for Gud. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Hey, alle sammen, kom op og stå! Vi skal have guf som viking. Så ryst din trætte krop. Kald på dine venner og sig at de skal komme op. Kom nu drenge og piger, festen den er lige begyndt. Taget det skulle gerne lette. Jeg går til styr, kom nu syng. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Ja, jeg ved, jeg har intro, jeg hører jer! Pigerne, der er her, syng med mig. Drengene, der er her, vis at du er sej. Giv mig et G! G! Giv mig et U! U! Giv mig et F! F. Hvad siger det? Det siger godt. Giv mig G. G! Giv mig et U. U! Giv mig F. F! Hvad siger det? Det siger godt! Vi synger G-U-F, gå for Gud. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Okay, piger, I kan gøre det endnu højere! Pigerne, der er her, syng med mig. Drengene, der er her, vis at du er sej. Giv mig et G! G! Giv mig et U! U! Giv mig et F! F. Hvad siger det? Det siger godt. Giv mig G. G! Giv mig et U. U! Giv mig et F. F! Hvad siger det? Det siger godt! Vi synger G-U-F, gå for Gud. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Værsgo, så I klar? Se, der går en barbar. Vi har ventet hele år på at se jer i Golfland. Det er jo her, der sker. Der er sving til alle mand. Der er sommer sol. Det er mega cool. Gider ikke sidde i en klapstol. Start på toppen af poppen. Så nu ryster sig i kroppen. Fedt, du kom. Dans med os. Spis en kæmpe candyfloss. I har det nice. Der slås ice. Vi skal ud på den fedeste rejse. G. U. F. F. Go, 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 go. G. G. U. U. F. F. Go, go, go. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Vi synger G-U-F, gå for Gud. Velkommen til Golfland! Hvor det var mega godt at se jer! Vi skal lige have en sang mere, og det er en, vi har sunget før. Måske I kan fakterne. Arbejdsdag! Jeg mærker, det babler, det er ret så vidunderligt. Jeg tror det, jeg er glad på sejren. Det føles lidt som to bløde fingre, der prikker så dejligt. Jeg slipper en trællet, jeg tror det er virkelig
konkurrencer. Kom med alle råb i kor. Er du klar? Er du klar, parat? Har du hjelmen på fra start? Op og hæt med alt, hvad du har. Kom og vis, du er klar. Yeah! Yeah. Ja, Er din tændt? ja, det tror jeg. Jeg tror, den er tændt. Jeg synes, du gør det vildt godt med det der. Ja, men jeg har også øvet mig virkelig længe. Det er altså virkelig siden i sejt, sidste Jette Jerngreb. Jette Jerngreb, mine damer og herrer. Vikingen, der også kan synge. Ja. Ja. Og jeg kan faktisk fortælle om dengang, hun sang en godnatsang så godt, at en blåhval faldt i søvn. Og det er rigtigt. Det er rigtigt. Det gav lidt problemer for skibstrafikken. Ja, men det måtte de selv ordne. Nå, og mine damer og herrer, Smeden Ask. Manden, der egenhældigt kan synge en hel by i søvne. Ja. Det gjorde det lidt nemmere, da vi indtog Paris. Ja, Ja. det gjorde det. Nå, jamen, vi er jo godt i gang med sommertræningslejr Viking. Ja, når man er på vikingtræning sommerlejr, så er det vigtigt, at man træner. Ja, og i dag skal vi simpelthen lave noget træning til benmuskulaturen. Ja, fordi når man har været på sommerferie, så er det vigtigt, at man i en hudenspark kan komme hjem med sit souvenirs. Og derfor så skal vi have trænet, om de er hurtige. Ja, og måske skulle vi lige starte med lidt benopvarmning. Ja, det kunne så godt ske. Hvis vi lige får hele salen op at stå. Op og stå med jer alle sammen. Ask, jeg har hørt, du har forberedt sådan noget, vi skulle sige. Ja, og det er fordi, der er sket noget nyt i mit liv. Noget nyt? Ja, kan du huske det der med, at jeg skulle lige prøve det der med Jesus? Nå ja, hvordan går det egentlig? Ja, men jeg synes faktisk på mange måder, så er det ret fedt. Nå, Ja. ja. Så jeg er kommet op med en ny bentræningsøvelse. Ja. Den hedder, alle dem, der hopper, de elsker Jesus. Kunne bandet ikke lige hjælpe mig med den? Nå. Okay. Det vidste de slet ikke. Så må man jo prøve noget nyt. Ja, ja. Er I klar? Er I klar? Alle dem, der hopper, de elsker Jesus. Alle dem, der hopper, de elsker Jesus. Alle dem, der hopper, de elsker Jesus. Alle dem, der hopper. Det er de vildt gode til. Ja, De er vildt rigtig gode gode til til det. den her. Ej, det er fedt. De er næsten ikke til at stoppe. Ja, det var vist det. Så. Rolig nu. Ja. Ja, Ja, rolig tak. nu. Puha. Ja, Ja. Jamen, jeg kan godt se det. kan I ikke lige give banet en kæmpe hånd? De er Ja. mega gode. Nå, men så må vi lige bede alle vikingerne om at sætte sig ned igen. Jeg er ned med jer. For vikingtræning sommerlejren, Ja. den er jo nået til det sted, hvor vi skal se, om vi nogensinde kommer højere end smed. Men altså, du ved, Ask, altså det der med berserker, det er jo næsten lige så sjældent, som man ser et skvat. Ja, Men nu har vi jo faktisk set et skvat. vi har fundet et skvat. Du var også lige ved at blive til et den anden dag. Det Ja, skal var jeg jo meget gerne skvattet. indrømme. Men berserk, der har vi alligevel aldrig været op. Nej, Nej. det er ikke sket i vores tid som sommertræning vikingslejr ledere. Ja. Men vil du ikke forklare, hvad vi skal lave i dag? Jo, det er sådan, at vi skal bruge 40, 37, 6 i alt. Okay, vi skal bruge 3 børn fra hver side. Ja. Og vi har jo set, at de er gode til at hoppe, så det er der et tjek på. Og min sand, når ikke der kommer nogen der, så skal vi bare lige høre, hvad de hedder.
Og vi har 1, 2, 3 og 1, 2. Vi mangler en enkelt Vi er lige ved- her. der kommer den sidste. Jeg kan se en. Kommer lige der. Vi spejder Sådan. en ægte viking i det fjerne. Der var hun, Sådan. lynende sortig. Og vi skal lige have nogle navne på. Og jeg skal lige tjekke, at mit kosteskaft er tændt. Jo, det er den. Hvad hedder du? Matthæus. Matthæus. Godt navn, Matthæus. Hvad hedder du? Anker. Anker, det er også Anker. super godt navn. Yes, og vi kommer lige her. Og hvad hedder du? Finn. Fedt. Og hvad hedder du? Noah. Ja, og hvad hedder du? Elliot. Yes, og hvad hedder du? Agnes. Det er bare mega gode navne, jeres forældre har fundet på. Kan I give dem en kæmpe hånd? Nu kan jeg lige være prøvebarn, og så kan du forklare, hvad der skal ske. Ja, det der skal ske, det er, at I kommer til at skulle hoppe. Og vi skal faktisk have jer til at hoppe helt ned. Jeg ved ikke, om I kan se dernede i jættestuen. Sådan lige dernede, der kan man sådan skimte, der er en streg. Der skal I simpelthen ned. Vi starter faktisk dernede, for jeg kan se, vi har simpelthen skaffet de bedste af de bedste souvenirsække. Og dem skal I ned i. Så skal I hoppe hele vejen herned. Hov, du kan lige få min pind. Du mangler jo en. Så skal I hoppe hele vejen ned fra der, hvor at Askan står nede nu. Og så skal I hoppe herned. Så når I kommer ned... Ja, kom så, Askan. Kom så. Hop. Hop. Så skal man rundt. Så skal man lige... Ja, sådan der. 5 gange rundt. Du skal tælle. Jeg kan ikke finde ud af det. 3, 4 og 5. Så får hun kosteskaft igen. Så skal du hoppe igen, Aske. Nej, nej, Nej. den anden vej, Aske. Hvor skal jeg hen? Du skal Jeg er ned. helt forvirret. Du skal ned i jættestuen, Aske. Nå, det er hernede. Derned, ja. Jeg er blevet for gammel. Og så er det den næste tur. Så man skal altså hoppe. Ja, vi kan lige give Aske en hånd. Så, det I skal, vi opsulerer lige. Det I skal hoppe ned fra det ættestuen hele vejen herhen. Have fat i kostetakke. Skaftet hoppe. Ej, I må godt bare dreje. I skal rundt om den 5 gange. Så skal I tilbage hoppe i jeres sække. Og så er det den næste tur. Og dem, der er hurtigst, vinder. Ja. Skal jeg ikke tage dem alle sammen med ned i jættestuen? Jo, det var en god idé. Og så kan du starte lejen heroppe fra. Ja. Kom, venner. Så skynd I jer med. Kom med ned mig, i kom med jættestuen. mig. Afsted med jer. Så man hopper hele vejen herop. Så drejer man rundt om kosteskaftet 5 gange. Og så hopper man tilbage. Jeg kø heromme bagved. Ja, jeg tror godt. Jeg vil også sige, at det er nogle gode pindeholdere, vi har fået os. Kan I godt sælge til 5? Må jeg se? Ja, de er lige ved at klæde om, så bare kig væk. Så, nu har de det er sækken på. Det er jo kun 5. Alt er godt. Det er jo kun 5. Det er så mange her. Det har jeg selv lært. Så mange. 1, 2, 3, 7, 10. Nemlig. Er de klar dernede, Aske? Ja, vi er Fedt. fuldstændig klar. Hvis de Alright. var mere klar, så var de gennemsigtige. Og det er godt, de ikke bliver det, så kan vi jo ikke se dem. Godt så. Så tæller vi til 3. Og så er vi klar. 1, 2, 3, hop! Ja, hop så! Og rundt om den. Og ja, det kan man selvfølgelig også. Ja, du skal dreje rundt om den. Drej, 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 drej. Ja. De er hurtige derovre. Kan I ikke hæppe? Kom så! Nej, de er hurtige dem herovre også, kan jeg godt se. Helt vildt hurtige. Hold da op, mand. Det må jeg nok sige. Kommer der min sandben. Og så drej, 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 drej. Og vi spejder. Kom så, slutspurt. Og vi skal have de sidste i mål. Og er vi i mål? Sådan der. De kommer lige alle sammen med herop. Skal
De er alle vikingespejderne, skulle jeg til at sige. Alle Tak skal I vikingerne have, piger. Ja, tak. Så skal vi lige have holdene herop. Og skal vi se, hvis I lige stiller jer på den samme side, som I stod før, så kan vi finde ud af Alle det. dem, der var herovre, de Ja. herovre. Det var godt. Nå, Jette. Ja, jeg havde jo lidt svært ved at se det, fordi der er sådan lidt tåget ude i salen. Ja, og det er også en Jette-stue, den er temmelig mørk. Ja. Men fra min position kunne jeg se, at vinderholdet blev det hold, der løb herover. Sådan! Ja, så jeg vil sige, at begge hold kæmpede bravt, så I må Mange gerne give en kæmpe hånd til det her Mange hold. tak. Mange tak. Mange Ja, tak. og der er igen Sådan. våben, som jeg har lavet i min smedje. Værsgo. De er så flotte, de våben, du laver. Ja, Det må jeg nok sige. Nå, og man må gerne træne med våbnene på sin mor og far. ja. Hjemme i sin egen campingvogn. Ja. Ja. Nå, Jette, vi skal jo til det. Ja, de var ikke skvat. Jeg synes, de var gode. Ja, det var ikke helt dernede. Nej, det var også underskvat. Det tror jeg aldrig har Nej, set. underskvat. Og de var heller ikke skvat. Nej, det var de ikke. Røde ældre, Ej, jeg synes jo altså, at de var hurtige til at dreje rundt om de her pinde. de var rigtig hurtige. Ja, det synes jeg faktisk. Ja. De kunne godt have taget nogle flere Jeg er souvenirs. sikker på, med at hjem. vi skal helt herop igen. På smedeniveau, mine damer og herrer. Ja, Altså, jeg ved ikke med dig, Jette, men jeg er svært begejstret. Ja. Det er et utroligt godt hold af børn, Ja, vi det er har altså. på Viking sommertræningslejren i ja. år. Når man sådan er på vikingtræning sommerslejr, så er det altså ikke sådan bare lige at finde så gode rekrutter, som vi har fået. Nej, det er virkelig, virkelig fantastisk. Ja, det er det. Vi er glade. Vi Det er- glæder os allerede til i morgen. Faktisk allerede til i morgen. Vi er allerede begyndt at glæde os. Det er helt Fuldstændig. vildt. Vi glæder os allerede helt vildt til i morgen. Glæden den vil ud, Det vil. og det vil vi også. Og vi slipper den fri. Ja. Woo! Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Så skal vi have temasangen, så alle sammen op og stå. På rejse møder vi et meget mærkeligt folk. Pigen, hun er vild og stærk med rosenrød og skjold. Vi er i danernes land, skynd jer, kom med alle mænd. For her i danernes land, der kan alting ske, så se. Vi går mod nord, drager ud, fortæller om Gud. Vi går mod nord, er I klar? Se, der går jo en barbar. Drengen han skal med på tur, hvor danerne de gror. Munken han fortæller dem, at Jesus han er stor. Vi er i danernes land, skynd jer, kom med alle mand. For her i danernes land, der kan alting ske, så se. Vi går mod nord, drager ud, fortæller om Gud. Vi går mod nord, er I klar? Se, der går jo et barbar. En høvding styrer byen her, en skurk er grum og led. Hun stjæler ting fra alle folk på et Vi er i danernes land, skynd jer, kom med alle mand. For her i danernes land, der kan alting ske, så se. Vi går mod nord, drager ud, fortæller om Gud. Vi går mod nord, er I klar? Se, der går jo en barbar. Vi går mod nord, drager ud, fortæller om Gud. Vi går mod nord, er I klar? Se, der går jo en barbar. Godt nyt, viking! Mine vikinger, kom ud! Jeg har godt nyt til jer. Hvad sker der, onkel Helmut? Jeg ved det ikke, men jeg tror, det er vigtigt.
Jeg har besluttet, at jeg vil følge Jesus. Virkelig? Ja. Det er jo mega godt nyt, høvding Knogleknusser. Jamen, Helmut, du kan bare kalde mig Knud. Okay. Ja. Hvad foregår der? Tyra, du skal bare høre. Jeg har besluttet at tro på den Jesus, som Helmut fortæller om. Jeg har besluttet mig for at være Karsten. Kristen. Hvad? Kristen. Nå, jeg har besluttet mig for at være kristen. Ja. Og det synes jeg faktisk også, at I andre burde overveje at gøre. Hvorfor skulle vi opgive vores guder for deres? Jamen, helt ærligt, Tyra. Prøv lige at overveje det. Hvis vi nu lige vejer op, hvornår har vi sidst hørt noget fra vores egne guder? Og smeden, altså, han blev rask. Jesus helbredte smeden Aske, så vi fik vores smed tilbage. Altså, det kunne måske være meget rart sådan rent faktisk at hjælpe folk, sådan ligesom ham der Helmut gør. Undskyld, Tyra, det hørte jeg ikke lige. Som om det ville være så nemt. Ja, det er faktisk ikke så svært. Nej, man skal bare tro på Jesus, og så er man kristen. Nemlig. Mm-hmm. Og derfor synes jeg, at vi skal høre nogle flere historier om Jesus frihalseren. Kom med, jeg inviterer. Yay. Men jeg forstår ikke. Det giver jo ingen mening. Hvad med den her? Hvor skal den hen? Rundrejsel, jeg tænker, du bare ligger der. Yes. Eller har en sabel, der ligger her. Den tænker jeg måske skal over til dig. Jeg kan få den her over. Så kan jeg... Hvad med lige her? Det ser meget godt ud. Det er vigtigt at have balance i hele systemet. Hvor mange sabler har du derovre nu? Jeg har en. Yes, jeg har også kun en. Tyr. Altså, vi har ikke fundet en masse nye ting, men det vi har, det er fint struktureret og organiseret i kategorier og... Ja. Det lyder godt. Fint. Fint. Tyra, er du helt okay? Du virker super underlig. Hvad? Jo. Har det så fint? Jamen, hvad er planen så? Hvad skal vi gøre med de fremmede og deres Jesus? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Der er ikke nogen plan. Hvad? Det er bare, fordi måske så er der faktisk noget om ham der Jesus. Ja. Men Tyre, du sagde, det vil komme og ændre hele vores liv. Det vil jo ødelægge alt. Men Jesus, han virker jo. Vi så det jo selv med vores egne øjne. Aske, han blev helbredt. Tyre, de suger viking ud af os. Men han er... Altså, Rune Rejsel! Jeg gad simpelthen ikke at høre på hende mere. Hun er blevet ligesom de fremmede nu. Jamen, hvad skal vi så gøre? Vi må tage sagen i egen hånd. Vi må skille os af med de fremmede. Kom! Men hvad med Tyre? Der kommer nogle sceneteknikere og henter hende. Ja. Det er altså ret mærkeligt. Hvad er mærkeligt? Jamen sådan, jeg har aldrig kunne se min hals før. Det er ret rart. Den var helt fri. Ved du hvad? Det klæder dig faktisk også. Tak. Hvorfor bakker du på? Hej, kom her.
Rune Radsel, Svend Skræk, hvad laver I her? Helmut, vi er træt af dig og alt dit nye stads. Yes, du kommer med os. Nej, de her, vi må kunne snakke om det her. Nej. Kom så. Kom med, den her vej. Nej, ud den af her vej. døren. Hold da op. Hvor mange nye ting. Ja, der er der masser af nye ting her. Altså, jeg pakker mig. Efter ham, han slipper vi væk. nej. Kan du komme her, fyre? Så kommer du her, du. Kom her, din krabat. Den der. Puh, din gamle... husk lige døren. Nå ja. Jeg må også hellere lige lukke væggen, så det ikke trækker. Ja. Nej. Jeg må hente de andre. Er det egentlig rigtigt, at du har fri altid, Trine Træl? Ja, det er det. Men hvem skal så gøre alle de træls sådan ting, som at løfte din ting, rydde op, fodre din kat? Det er jo mig selv, der skal gøre det. Altså, jeg ved godt, det er trælse ting, men altså, det er jo stadig mit ansvar at få gjort alle de trælse ting. Det er i hvert fald det, onkel Helmut og Jesus har lært mig. Det lyder lidt træls. Ja, det er rigtigt. Tyra, hvad sker der? Det var Skrækker og Radsel, de gjorde oprør mod mig. Og Rune Radsel, han slog mig ned. Det må godt nok have været noget af et slag i ansigtet. Og det var faktisk i nakken. Hvorfor gjorde de det? Fordi... Jeg kunne måske godt tænke mig sådan... lære lidt mere om ham der. Jesus. Jamen, det er jo godt nyt. Og der er du, Adel. Adel, det er fordi, jeg har dårligt nyt. Hvad sker der, Trine? Jamen, det er Helmut. Han er blevet munkenappet. Hvem? Ja, af Skræk og Radsel. De kom bare ind i jeres hus og munkenappede ham. Hvad skal vi så gøre? Vi bliver nødt til at redde ham. Vi skal have Tyra med tilbage til byen, og så skal vi finde min far. Ja. Kom. Og du skal... Pas på knoglerne. Hej. Jeg skynder mig lige at sige noget, mens de lige er ude at løbe. Det er fordi, jeg kom bare til at tænke på, så I, Trine, hun stod op og kiggede sådan lidt i, de havde ikke opfundet spejl endnu, men hun kiggede sig i sådan en kop, og sådan, jeg har aldrig set min hals før. Jeg har sådan aldrig set mig selv før, når jeg ikke var slave, når jeg ikke var træl. Og det fik mig bare til at tænke på, det er fordi, altså Trine, hun er jo sådan ved at blive sådan lidt sådan en helt ny udgave af sig selv. Som om det der med, at hun har lært Jesus at kende, og lært de andre at kende, og det er sådan, hvad er det ham, der Jesus gør? Det er noget med, at hun bliver lidt en anden udgave af sig selv. Og så står høvdingen Knud Knogleknuser og siger pludselig, I behøver ikke kalde mig Knogleknuser mere. Jeg har lidt ved at blive en anden. Nu er jeg bare Knud, der gerne vil være Karsten. Eller, han har så ikke lært det hele endnu. Han vil gerne være kristen. Men sådan er det jo det der med at lade Gud at kende, at der er en masse ting, man ikke helt ved endnu. Men derfor kan man godt sige ja til det. Selvom man ikke har forstået det hele. Fordi det handler om noget med at vælge. Og i går for eksempel, der snakkede jeg med nogle børn herude i Guf. Og den ene af dem, hun var faktisk ved at blive lidt sur på sin far. Og så snakkede hun lidt i telefon med sin far. Og så snakkede jeg lidt med hende om bagefter, at sådan, man kan jo også vælge, om man vil prøve at blive, altså man selv vil sørge for at være gode venner med sin mor og far. Forstår I, hvad jeg mener? Man kan godt sådan vælge, vil jeg sådan være den ene slags mig, eller den anden slags mig. Du er jo ikke bare sådan dig, og så er det bare sådan, det er. Og jeg tror faktisk, det er fordi, Gud har fundet på, hvordan du kan være på en mega dejlig måde. Der var nogle børn, der kom ind her til morgen og satte sig heroppe og hilste på mig og sagde, hej, jeg blev vildt glad for at se dem igen. Og den ene han sagde, jeg glæder mig til i dag, og den anden hun hilste, og vi snakkede, og det var bare rigtig hyggeligt. Hvor jeg tænkte, de gjorde mig glad. De gjorde min dag god fra starten, fordi de valgte at gøre min dag god fra starten. De kunne også have valgt at komme ind og bare være mega sure, ikke? Og Skræk og Radsel, de bliver ved med at vælge, de vil være sure. De gider ikke. De har ikke helt forstået det endnu. Tyra, hun er ved at forstå det. Der kunne være sådan en lidt skummel, ond Tyra, eller der kunne være en god Tyra. Og ved du hvad, det skal vi alle sammen vælge. Og så
skal I prøve at høre, der står noget i Bibelen. Og jeg er jo vant til på Guf, når man læser i Bibelen, så er børnene helt stille, fordi de ved godt, det er verdens vigtigste bog. Ja, så vi må lige høre, om forældrene også lige kan være med på det, at være helt stille, når vi læser i Bibelen, fordi det er verdens vigtigste bog. Der står sådan her, det er noget, der hedder Filipperbrevet. Prøv at høre her. Det var Gud. Der er nogen, der snakker. Så skal man jo lige vælge at være stille. Ja, man kan godt vælge at være sådan en, der er stille. Det var Gud, som begyndte sit gode værk i jer. Og jeg er overbevist om, at han også vil fuldføre det. Det betyder, at det var Gud, som begyndte noget godt i dig. Han begyndte at gøre dig til et mega nice menneske. Og han har faktisk tænkt sig at blive ved, til han er færdig. Og jeg kan godt fortælle jer en hemmelighed nogle gange, ikke? Så er jeg helt vildt nederen. Men Gud, han arbejder på mig og hjælper mig med at træffe de rigtige valg. Men i virkeligheden handler det om, at jeg sådan skal forstå, at jeg lidt ligesom Trine kan kigge mig i et spejl og sige, hvem er Peter? Er jeg ham der Peter, der nogle gange bare er nederen og vælger at være sådan en Eller vil jeg vælge at sige, den der Peter, som Gud ser, hvor han ser en mulighed for, at Peter kan være sød og rar og snakke med nogle dejlige børn, og vi kan hjælpe hinanden med at give hinanden en god dag. Den Peter kan jeg også vælge. Men det er faktisk mig, der skal vælge det. Gud, han vil arbejde på dig, så du bliver en mega dejlig udgave af dig. Men du er nødt til at vælge at være med. Gud vil ikke tvinge dig til det. Så alle vores vikinger, de er i gang med at vælge, om de vil være på Guds hold, eller om de vil være på, vi skal ud og smadre nogle tyskere hold. Ikke? Kan I huske, vi hørte om Torsten Tyskertæsker, der bare nu er Torsten, for han gider ikke teste tyskere mere. Og jeg tror faktisk, nu spiller jeg jo smeden i den her historie, jeg tror inde i hans hjerte, da han begyndte at tænke, jeg har brugt hele mit liv på at træne vikingebørn, så de kunne komme ud og teste nogle franskmænd. Måske kunne jeg hellere tænke mig at hjælpe med det, som Helmut laver. Onkel Helmut, han er jo ved at træne Ædel i at blive sådan en, der kan tage ud og fortælle folk om Jesus. Det er da meget federe. Hvis man kommer rejsende for at stjæle alle folks ting, så bliver de jo bare kede af det. Men Helmut og Ædel, de kommer rejsende for at fortælle om Jesus. Og hele vikingebyen er ved at blive glade. Kan I se, hvor fedt det er? Men man må vælge, hvad for et hold man er på. Det er faktisk ret vigtigt, at du vælger, om Gud må få lov til at gøre dig til sådan et dejligt menneske, der gør andre glade, og som er med til at fortælle om Jesus. Nogle gange snakker man om det, men nogle gange kan man også ligesom fortælle om Guds kærlighed, bare ved at elske de andre og være sød ved dem. Jeg er helt vild med at være på Guf i år, for jeg møder så mange mennesker, der har valgt at være søde og rare og dejlige. Og man kan faktisk stadig godt være mega sej, fordi man er jo stadig med til at sådan ligesom betyde en masse for andre mennesker. Man kan bare betyde noget på en god måde. Jeg håber, at de voksne forstår, fordi de er nogle gange lidt sløve. Men jeg er sikker på, at alle børnene forstår, hvad jeg mener. Og derfor handler det her egentlig, som jeg siger i dag, bare om, Jesus vil gerne hjælpe dig med at blive den bedste udgave af dig. Den, som gør andre mennesker glade. Den, som gør, at dine forældre tænker, nej, hvor er det bare dejligt, du er mit barn. Den, som gør, at dine venner er helt vilde med at være venner med dig. Det er super svært nogle gange. Jeg kommer nogle gange til at ikke at være så god til det. Men Gud siger i sin Bibel, som jeg lige har læst for jer, at han er i gang med at arbejde ind i os på at hjælpe os med at blive den bedste, du kan være. Det er ikke dig, der skal gøre det. Gud vil gerne gøre det, men du skal vælge det. Ellers så han vil jo ikke sådan trampe på dig eller et eller andet, vel? Han har alt for store fødder. Nu er det sådan i Guf, at vi plejer at sige, det er jo ikke bare mig, der skal stå heroppe og snakke og sådan, altså, og forstyrre, hvis du gerne lige vil snakke med Gud. Så nu gør vi lige det der, vi også gjorde i går, og der var I bare vanvittigt gode til det. At vi er lige helt stille, og så kan du bare lige sådan, så får du lige et øjeblik, hvor der er ingen, der forstyrrer dig, hvor du lige kan tænke lidt sammen med Gud. Så kan du lige snakke med ham ind i hovedet. Og så bare lige sige, Gud, tak fordi, at du vil hjælpe mig, og tak fordi, du vil hjælpe mig med at tage de gode valg, så jeg kan være den bedste udgave af mig, så jeg kan være den, som Gud tænker, du skal være. Okay, jeg beder lige en kort bøn sådan, og siger, værsgo Jesus, nu må du gerne snakke med alle børnene. Og så er vi bare helt stille. Er I klar på det? Yes. Tak Jesus, fordi du er her lige nu. Og tak fordi for hver eneste barn herinde, der ønsker du, at de skal blive frie, og de skal leve, og de skal få lov at være den bedste udgave af sig selv. Og Jesus, nu vil jeg bare tie stille, så du lige kan snakke lidt sammen med børnene, og de lige kan viske lidt sammen med dig. Tak, Jesus, fordi du hører, hvad alle børnene siger til dig, inde i deres tanker og inde i deres hjerter. Og tak, fordi at du vil være med os alle sammen og hjælpe os med at være gode ved de andre,
med at være på dit hold, med at være på det hold, som gør verden til et bedre sted, i stedet for at være sådan nogen, der bare plyndrer alle de andre. Amen. Nu skal vi synge sammen, og hvis I har lyst, må I gerne stå op. Jeg vil skjule mig i dig, så det kan ses, du er i mig. Og for din nåde takker jeg, Gud, jeg vil skjule mig i dig. Du som ved og kender alt. Du hvad dit hår har nøje talt. Helt som jeg er, har du mig valgt, så jeg kan skjule mig i dig. For du er stærk, når jeg er svag. Kun i dit lys bliver nat til dag. Når jeg giver op, har du en vej. Gud, jeg vil skjule mig i dig. Herre, i din retfærdighed har du gjort mit liv i kærlighed. Og på korset gik du i mit sted, så jeg kan skjule mig i dig. For du er stærk, når jeg er svag. Kun i dit lys bliver nat til dag. Når jeg giver op, har du en vej. Gud, jeg vil skjule mig i dig. For du er stærk, når jeg er svag. Kun i dit lys bliver nat til dag. Når jeg giver op, har du en vej. Gud, jeg vil skjule mig i dig. Hej. I var alle sammen så gode til at hjælpe mig med at tælle beskederne i går. Vil I ikke hjælpe mig med at gøre det igen i dag? Jeg skal sige 5 ting. Ja, det er lidt meget, men det går heldigvis hurtigt. Hvis vi starter med den 5. Hvis nu, at I ligesom Trine Trælle nogle gange kan tænke, det er lidt mærkeligt at se sig selv, så ude i bønneteltet i dag, så kan man øve sig lidt på det, og øve sig at se i, hvordan Gud ser dig, når du kigger i spejlet. Så det var den ene. Så tæller vi 4. Fedt. Alle jer, som ved, at I næste år er gamle nok til at komme på Kalifi, I skal lige spidse rigtig meget øre. Kan I lige sådan holde jer i ørerne, jer der skal på Kalifi næste år? Fordi i eftermiddag, når eftermiddagsguf åbner 3:00, så skal I skynde jer ud i Gufland, og så skal I finde mig foran lejr hyggeteltet. Og jeg står med den her. Så står jeg ude for at lege hyggeteltet. Og så alle jer, der skal på Kalifi næste år, så tager vi over og besøger dem i dag. Og så ser vi, hvad de laver derovre. Og så har de en leg. Og så er vi derovre og lege lidt med dem. Og hvis man skal med over på Kalifi, så må man også godt tage sit badetøj med. For de har nemlig også en pool, som man gerne må hoppe i. 3 fingre. I dag bliver det rigtig dejligt varmt. Så vores egen pool ude i Gufland er også åben. Så alle jer, som skal hygge her i Gufland, I må også gerne tage jeres badetøj med.
Og så kan I hoppe i poolen og bruge vandrutsjebanen. 2 fingre. Som jeg sagde lige før, det bliver mega varmt i dag. Så alle jer søde unger og voksne og ledere og teenager og gamle og børn og hvad I er, I skal alle sammen huske at tage solcreme på. Solcreme er mega vigtigt. Så husk solcreme, inden man hopper i poolen og inden man kommer ud og leger. Og så skal vi sige den sidste ting. Den sidste ting er, at i eftermiddag er det faktisk den sidste eftermiddagsskuff, vi har i år. Ja, det er mega ærgerligt. Men det betyder bare, at I må give den ekstra meget gas og lege mega meget på hoppeborgen og købe en t-shirt og lave et rollespilsvær og alt, hvad man kan lave i Gofland. Så må I hygge jer ekstra meget i Gofland. Men nu skal vi være helt stille. Vi skal være helt stille. Vi skal være helt stille, for nu skal vi se lidt mere teater. Helmut. Velkommen til vores hemmelige hule. Yes. Sæt dig ned. Tag plads. Nå. Og du gætter aldrig, hvor vi er, fordi vi drejede dig rundt 31 gange. Det var faktisk 32. Jeg talte. Nå, lad os se på nogle af de nye ting, vi har fundet her. Lad mig se. Ja, jeg kan stadig ikke læse. Må jeg gerne tage den af nu? Kun på den ene betingelse, Helmut, at du vil kigge på alt det, vi har fundet. Ja, nu skal du bare se. Herover er alle vores stjålne ting. Her har vi vandpistolen. Ja. Og kan du fortælle lidt om, hvad du har fundet derovre? Jamen, vi har vores sabler. Det er noget af det bedste, vi har i hele vores... Men skræk og rædsel, har I taget alt det her fra byen? Yep. I kan jo ikke bare stjæle ting. I skal jo give det tilbage. Jeg glemmer hele tiden Helmut. Han er med alt det der nye pjat. Man tror lige, han er ved at blive viking, men nej. Men nu har vi ham altså. Den gamle munk. Men hvad skal vi gøre med ham? Det er jo lige det. Hvad skal vi dog gøre? Vi kan jo gøre ham til træl. Og så kan vi få dem til at lave alt det træl, som er arbejde. Det vil være træls for ham. Og det vil være godt nyt for os. Vi starter vores egen landsby. Ja. Hvor vi kan være vikinger. Ja. Og vi kan tage på togt, og vi kan plyndre, og vi kan slås. Og vi kan feste, og vi kan have det sjovt. Ja. Og gøre lige, hvad vi har lyst til fra solen står. Rune Rædsel. Rune. Hør nu her, vi er nødt til at starte de små. Vi har det her gods. Vi kan sælge det, og vi kan starte med at leve som høvdinge. For i min by, der er som det skal være, det ren kutyme. Vi kæmper og tager på tak med dag og sol. Det er løgn. Lyt ikke til deres støj, vi er nødt til at stå sammen. Hvis nu det er nyt, så skal det væk. Det vil ikke lave om på mit hjem, nu er vi klar. Nu skal vi væk herfra. Det bliver alle de overtager, men at må ikke blive lyst og klart, nu er vi klar. Nu skal vi væk herfra. Nu skal vi væk herfra. Tag afsted nu. Hver en af os er blevet fred nu. Vent til de hører os trampe. De aner ikke, der er noget at frygte. Et kæmpe oprør, de skal flygte. Det er nyt, så skal de væk. Det vil ikke lave op på mit hjem. Nu er vi klar. Nu skal de væk herfra. Skal vi væk herfra. Det bliver alle de overtager, men alt må ikke blive lyst og klart. Nu er vi klar. Nu skal vi væk herfra. Nu skal vi væk herfra.
Åh ja. Åh ja. Nå. Men vi skal vel også væk herfra. Ja, det skal vi vel egentlig. Og Helmut, du bliver her. Og du bliver her. Og du tager ikke spanden af hovedet. Ikke noget med at kigge